aften og velkommen til nyhederne. I dag vil vi se en stationsby ved navn Kibæk, som er en del i vores serie om byer, der både er et lokalcenter og en sektormodel. Kibæk er et lokalcenter, fordi byen hører under kommunecenteret, som er Herning. Og før Herning Kommune kom til, var vi dog et kommunecenter, fordi at vi var hovedbyen i den gamle Åskov Kommune. Udover at være et lokalcenter, så er Kibæk også en sektormodel, som det vi ser her. Fordi at hovedvejen, som går her, splitter byen op i en industridel, som er det lyserøde på den her, og som er det her i Kibæk, og en beboelsesdel, som er det grønne på sektormodellen, og som er det her i Kibæk. Og nu vil vores reporter vise Kibæk. Vi vil nu tage på en tur igennem Kibæk. For at vise jer, hvilket slags by Kibæk er. Vi står her ved Kibæks rundkørsel, for her har vi Kibæks tosse. Hun bor heroppe ved rundkørselen, og hun mener, at Kibæk det ligger dybeste i hendes hjerte. Så derfor sidder hun her hver dag og tæller biler. Så spørger vi dig, tosse. Hvor mange biler kommer der forbi her på en halv time? Ja, der kommer sådan cirka 429 biler på en halv time. Og nogle gange, når jeg er ude og gå en tur, så kommer jeg forbi busstationen, men der står aldrig nogen på eller af. Men om ved togstation, der står altid 1 på og 8 af. Jeg tager ud til varmeværket for at interviewe dem om deres udgifter. For lige at fortælle om anlægget. Det her det er det, vi har været nede og kigge på. Der har vi selve ilden inde i kæden. Der har vi de der kommer ned, når vi blæser luft ind. Røgen, der kommer ud igennem de her cykloner. Og så det sidste støv, det falder ned her og kommer ned i vores askecontainer. Heroppe i top, lige nu der er der 611 grader inde i kedlen. Der får vi vores kolde vand ind ude fra byen. Når I har brugt varmen ude i byen, så får vi noget koldt vand tilbage. Det varmer vi op og pumper ud i byen igen. Det kolde vand får vi ind her og varmer op ind igennem sådan nogle varmeveksler. Og så pumper vi det ud i byen igen der. Dem her, de bliver varmet op i toppen af kedlen. Og derhen, hvor vi vasker røgen, det er den her over. Lige nu, der står vi og laver 0,8 megawatt bare ved at vaske røgen. Det er cirka 25% af vores samlede, produktion, som vi laver hen i bare at vaske røgen derhen. Så det betyder også meget for os. Så nu kender I et fjernvarmeværk. Holdt et stiftende generalforsamling i 1959, hvor der var nogle borgere i byen, der blev enige om, at det kunne godt være, det var en god idé at gå sammen om at lave deres varme. Så i 1960, der startede den første kedel faktisk op om på Elmalé. Der har vi det gamle varmeværk om. Der står faktisk stadigvæk 2 gamle oliekedler om. Så til at begynde med, der startede vi med at fyre med olie. Kom så ind til i 82 lavede man den kulkedel. Så fra 1960 til 82, der fyrede man med olie. Omkring 5 millioner. Stedet mellem 5 og 6 millioner bruger vi på at købe flis, og omkring 1 million på at købe piller. Det er klart, at vi her er jo en virksomhed. Vi må ikke generere et overskud, ligesom andre virksomheder nu. Sådan et andet selskab som det her. Vi må ikke være et selskab, der virkelig tjener mange penge. Det er jo egentlig forbrugernes varmeværk. Hvor er I på vej hen? Jeg er på vej til skole. Hvordan kommer I til og fra skole? Jeg cykler, og det gør jeg også. Pigerne sagde, så cykler de fleste elever. Og ved siden af mig kan I nu se et diagram over, hvordan elever og lærere kommer til og fra skole.
Og det mørkeblå, det er lærerne, og det lyseblå, det er eleverne. Og det kaldes også pendling. Og alle folk pendler på et eller andet tidspunkt i deres liv. Pendling, det er en betegnelse for en regelmæssig rejse, og de fleste folk, de pendler fra hjem og til arbejde. Børn, de pendler fra hjem og til skole. Og vi har været ude på Kibæk skole og spørger lærerne om, hvordan de kommer til og fra arbejde. Jeg kører bil. Jeg kører bil. Jeg cykler til arbejde. Vi står midt i Kibæks infrastruktur, nemlig stationen, Hovedbanegården. Kald det, hvad du vil. Det er Kibæks midtpunkt. Det er byen Kibæk blev bygget op omkring stationen. Og på det her kort, der kan man se Kibæks infrastruktur. Og det blå, det er busruten, og den lille streg igennem kortet, det er togbanen. Og den gule herovre, det er hovedvejen. Og de røde punkter på kortet, det er busstoppesteder, og den røde med den sorte prik, det der vi står, det er togstationen. Vi skal nu ud og besøge 3 erhverv. Apoteket, som er et tertiært erhverv, en håndværker, som er et sekundært erhverv, og et landbrug, som er et primært erhverv. Goddag, Jørgen. Goddag. Hvad vil du? Jeg vil bare stille nogle spørgsmål omkring dit landbrug. Nå, kom med. Hvad laver du? Jamen, jeg er landmand, og jeg har mine egne høns og køer, som jeg får æg og kø ud af. Og det sælger jeg sådan en gårdbutik, så jeg kan tjene nogle penge. Og så har jeg mine marker. Og til at så på de marker, der har jeg mine helt egne maskiner. Jeg gør det helt selv. Hvad så du på markerne? Jamen, så du kan mange længst uddannelser. Der har jeg og mange der. Der har jeg ro. Og så her. Her der er en køer gå. Det kan jeg også se, for der er lidt mode. Og ja, det er egentlig det, jeg er rundt derovre. Vi vil nu vise jer strømtransformator, som er en af Kibæks ressourcer, som leverer strøm. Vi har filmet et lille interview med strømtransformator-eksperten om det. Det I ser her, det er en strømtransformator. Den her strømtransformator, den modtager strøm fra Esbjerg, hvorefter den så deler det ud til resten af indbyggerne i Kibæk. Strømtransformatorer, dem kan man, de deler strømmen ud, og man køber strømmen fra selve strømfirmaet i Esbjerg. Folk, der har solceller, de sælger deres strøm, hvis de har noget i overskud. Og så bliver den også sendt herud, og så videre til Esbjerg. Og når dem med solceller så ikke har overskud, så køber de strøm herfra, og så får de strøm herfra ud til dem. Det var så Kibæk! Stationsby, der aldrig vil dø.